Ja, ja, det kører bare. Så købte jeg sgu en Porsche til hende. Hvad? Står du spiller smart, hæ? Ja. Er du fucking dum, eller hvad? Ja, jeg er faktisk ikke så skarp. Står du der i fucking lyserød golfsæt, mand? Det er fandme en grim skjort, du har på, mand. Ja, det er måske ikke så smart. Jeg er lidt for sommerlig. Så står du der og sutter i en daiquiri, hva? Er du en lille daiquiri-dreng, hva'? Er du det? Ja, det er jeg helt vild med sådan noget sød drikke der, og cider, mand, og kæve, og kæft, det er godt. Jamen, jeg labber det bare i mig. Er du bøsse, eller hvad? Ja, det er jeg. Du skal kraftigt være glad for, at jeg ikke planter den her lige skallen på dig, mand. Jamen, det er jeg også. Tak skal du have. Vil du ikke have den her? Jo. Bare behold den, jeg bestiller en ny. Så nu ligger hun og kører rundt i Porsche. Det er sgu da meget skægt.